Her skal du høre, hvordan man monterer en vinduesplade. Og til det skal du bruge det, jeg har lagt dig ud foran mig her. Du skal selvfølgelig bruge en vinduesplade. Og så, hvis det er en melaminvinduesplade som det her, så skal du bruge noget kantbånd og et strygejern til at stryge på i siderne. Og noget sandpapir til at tilpasse de kanter med til sidst. Du skal bruge noget at måle op med. Du skal bruge en vinkel til at sætte streger med. Selvfølgelig en blyant. En hvid silikone til at lægge en fuge med til sidst. Og inden du lægger det, så skal du skære din vinduesplade til og gøre den fast med for eksempel en sømpistol. Eller du kan også godt nøjes med silikonen. Og når du har gjort det, så er det altså rigtig smart at stoppe noget uld, noget isolationsmateriale ind under den, hvis der er et luftrum der, inden du lukker det af foran til. Så skal du selvfølgelig også bruge dit vatterpas. Og ved du hvad, så er det egentlig bare at komme i gang. Så jeg rydder lige bordet her engang. Se, jeg skal starte med at lægge min kant på her. Og jeg tager altså kun en lille bid, fordi den her vinduesplade, jeg lægger på, den vil jeg godt have, har ører, som jeg kalder det. Altså egentlig er lidt bredere end lysningen er. Så måler jeg lige af og skærer det her ud til lysningen, sådan så vi har et lille stykke foran, der er bredere. Og det kan du se lige om lidt. Men i hvert fald behøver jeg kun en lille bid, for det er kun det her, der bliver synligt. Og så kan jeg lige stryge det på med strygejern. Jeg får det bare lige til at flugte sådan lidt i toppen der. Og så er det altså rart at bruge en klods til at trykke med, for det bliver jo rimelig varmt. Og så sidder den der allerede. Og så kan du altså, nu kan jeg jo mærke en kant her, når jeg mærker med mine fingre. Og den kan du altså starte med bare at tage lidt sandpapir. Det er en Korn 60, den jeg bruger her. Og så lige tage toppen ned her. Og sådan er det også med rundingen herude. Der er jo en runding på herude foran, som det kan du bare slibe dig ned med et stykke sandpapir. Der må godt komme sådan lidt, ligesom en blyantstreg, kan man sige, en synlig streg herude i kanten. Det skal der faktisk være. Egentlig ligesom nu, og nu kan jeg heller ikke mærke mit kantstykke mere, så nu sidder det rigtigt. Bagsiden, den skal jeg til med min kniv. Og ligesom på forsiden, så er der altså sandpapir, der lige gør resten. Og herover, der har jeg altså gjort det sådan, så jeg vil have 40 mm udhæng i begge sider. Og der er det altså lettere at have en hjælpende hånd, fordi jeg skal jo stå med det ude i luften. Så jeg sætter lige bukkene hen her. Sådan. Så er du ligesom fri for at stå og flyve med det. Jeg starter med at gå helt ned i noten her og måle, hvor langt der er frem til lysningens forkant her. Der er 18,5, og så ved jeg jo allerede, at jeg skal altså skære 18,5 ned. Det er der. Nu har jeg dybden. Men sådan en lysning her, den er altså ikke altid helt vinkelret. Og der tager man jo lige sin vinkel og sætter på. Og det er den her heller ikke. Og hvordan finder man så ud af det ene og det andet mål, hvor skæv den er? Jo, du kan tage din vinkel og lægge på. Så har du i hvert fald målet herude. Og derinde, der kan du jo så måle hullet. Der er, det er jo ikke så meget, der er 3 mm. Jamen, så lægger du så 3 mm til din vinkel her.
Det kan jeg næsten på øjemål, men det er altså sådan et stykke der. Så har jeg også min start. Og så har jeg altså de to punkter. Det vil sige, der kommer til at ligge et kryds der og et kryds der. Så har jeg streget op, og nu skal jeg skære de der ører ud, kan man sige. Nu kan du næsten godt forestille dig, hvordan det kommer til at se ud. Det der, det fjerner jeg. Det her, det sidder tilbage. Og se, så er udfordringen jo, at jeg vil godt have, at det pæne snit vender opad. Fordi det skal vi altså kigge på. Og nu har jeg jo været nødt til at strege op ovenpå. Så der er jo det der med stiksaven, at den efterlader altså et grimt snit. Den skærer jo altså på opadgående retning. Du kan godt få en klinge, der skærer på nedadgående retning. Så får du faktisk det pæne snit opad. Det giver bare den udfordring, at du skal holde den meget igen, når du saver med den, fordi så kommer trykket jo altså lige pludselig opad, i stedet for nedad, som her, hvis du forstod alt det der. I hvert fald så vender jeg min sav om og skærer på bagsiden, og inden jeg gør det, så tager jeg lige høreværn og briller på. Så kan man tage sit tandpapir og rette lidt til. Så er det spændende at se, om det passer. Det synes jeg føles meget rigtigt, og den kan også komme ind i noten der. Jamen, det er meget fint, det her. Sådan en plade her, den gør man fast ved at lægge en streg klæbemiddel. Jeg lægger en streg hvid silikone herinde i bunden af den her not. Og jeg skal lige sige, at mine klodser, dem har jeg fastgjort ved at sætte et søm ned igennem dem. Man kan også bare lime dem til hinanden. Men nu havde jeg lige en dykkerpistol, så kunne jeg lige så ikke de vandre fra hinanden. Men jeg lægger lige en streg i bunden af noten derinde, og det bliver altså bare med sådan en hvid silikone her. Sådan der. Og så er der jo en åbning herinde, som man lige kan fore med lidt isolationsmateriale. Sådan der. Og måden man så lukker det her hul på, er ved at tage et stykke fodpanel og skære det pænt til. Jeg har skåret det 5 mm mindre i begge sider end vinduespladen herop, og så har jeg også skåret det skrå i hver side 7 grader, sådan så man lige får en lidt skrå indgang i begge sider. Jeg sømmer det her fast, og det bliver med lufttryk, så jeg tager lige briller og høreværn på. Og så der lukkes. Og så lægger jeg en lille fugestreg op under her med hvid silikone. Og så er der fuldstændig lukket her. Og så giver det jo altså også lidt mere styrke til montagen her.
Og den samme fuge, den skal jeg også lægge hele vejen rundt her, øverst på pladen. Det var den sidste finish, og ved du hvad, så er den fikset.